10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. God aften og hjertelig rigtig velkommen til køkkenet. Vi skal bruge 6 dedikerede og hårdtarbejdende organisere, 30 frivillige hjælpere, 600 computerspillende gamere, 3.200 meter netværkskabel og 1.000 megabit internet. Skal passe på, at man ikke putter for lidt i, for det skal have godt. Så skal vi bruge 10-15 strømslugende servere, ca. 1 ton kraftkabler og stikdåser, strøm fra et mindre villakvarter, 2.785 liter cola, 245 kilo slik og chips og 42 millioner vingummibamser. Sådan der! Så udleder vi 10 tons CO2. Det er der ingen, der tager skade af. Og holder Danmarks fedeste LAN-party. Helt uden at spare på miljøet. Lollipop, baby.